Hvis vi så skal dreje den sådan helt rundt, hvad er så den værste oplevelse, du har haft som borgmester? Om det var helt klart den sværeste, og man kan godt sige, det er også den værste opgave som borgmester, det var, da vi skulle bygge Åparkens boligbyggeri, altså de 9-etages boliger over bag idrætscenteret, han er så derovre bag Gildbro-terrasserne, op mod banen. Dels var der modstand mod at bygge højt, og i hvert fald der. Det var en grund, vi havde gammel grund, hvor der kunne bygges på. Det var der så ingen, der havde ville før. Men der var ikke andet at gøre, end at kaste sig ud i det. Vi fik så også en god aftale med JB Byggeri, altså det for Aarhus. Men så skete der jo det, og det gik jo så udmærket, uanset at det ikke var alle, der var begejstret for at bygge boliger der. Men det værste i sådan en situation, det er, hvis firmaet går konkurs. Byggefirmaet, det er næsten, jeg håber ikke så mange vil opleve det, for det er næsten en umulig situation, hvor du skal have alt muligt, både rådgivning, du skal selv være ude, både juridisk, økonomisk og politisk selvfølgelig, for at få udredet alle de her tråde, der ligger i sådan en sag. Det er næsten det værste, der kan ske rundt omkring. Det er, hvis kommuner har store byggeprojekter i gang, og så går hovedfirmaet konkurs. Det kan godt ske, det er også sket i Ishøj. Det var sådan set den værste situation. Vi kom der igennem med besvær, og i dag er folk jo meget glade for at bo der. Der er ingen, der tænker på det i dag. Men jeg har jo oplevet situationen, og må sige, det er da det værste, man har prøvet. Vi har været lidt inde på det, men hvis det selv står til dig, hvor lang tid kunne du så tænke dig at fortsætte dig, at fortsætte som borgmester? Nej, det har jeg ingen tal på, altså mange år endnu. Men selvfølgelig er der en dag også en pensionsgrænse for mig, og den håber jeg, at man selvfølgelig selv kan sætte, men altså det var der nogle år endnu. Er der nogle ting, som du ligesom har stående på din dagsorden, som du har tænkt, det her det skal jeg simpelthen nå? Ja, der var det, vi har været inde på. Det var hele at gøre byområdet færdigt her. Og så har jeg altid haft en forkærlighed for de her fritidsfaciliteter og hele havneområdet, og se om vi kunne få det udbygget. Det ser ud til at gå. Det går lidt langsomt. Det er jo også noget med penge at gøre. Dernede skal man sælge sand, så man sælger jord andre steder. Og håber på, at prisen er den samme, hvad den tit er, skal jeg lige sige. Ikke altid. Så det vil jeg gerne have bygget færdigt. Ingen tvivl om det. Udviklet bygget er så meget sagt dernede. Det er jo en anden form for byggeri, man laver i et havneområde. Men altså udviklet et specielt byområde, som vi har her i vores Ishøj Havn Strandpark. Det er et fantastisk område. Fortsætter du i politik, hvis du ikke er borgmester? Det har jeg sådan set aldrig overvejet. Det tror jeg sådan ikke. Det tror jeg ikke, fordi så er mæthedsgraden jo nået. Hvad i al den tid, hvor du nu netop startede ude på Amager, også i politik, og nu herude i Ishøj i forholdsvis et stykke tid, har du aldrig haft ambitioner om Christiansborg og sådan politik på landsplan? Jamen, det er sjovt, du siger, at det er der mange, der har spurgt mig om det der. Nej, det har jeg ikke, fordi det er for teoretisk for mig. Jeg skal have det meget konkret at være med i nogle mange konkrete opgaver, før jeg synes, det er morsomt. Og det kan man altså ikke opleve på Christiansborg, selvom jeg synes, de laver mange gode ting og så videre, og vi er gensidigt afhængige af hinanden. Sådan er det jo ikke. Men selv at sidde derinde, nej, aldrig haft lyst til. Og er det fordi, at når du netop bor her i Ishøj, så kan du ikke se det konkrete? Hvis du hopper op på din cykel, så kan du se noget konkret, du har været med til at lave. Er det det? Ja, det kan du godt kalde det. Det er jo det konkrete, der giver den tilfredsstillelse og siger, at det har jeg været med til at lave. Det er ikke det, for mig er det ikke det teoretiske. Det kan man ikke bruge til så meget. Man kan have det som pejlemærke. Det har man jo idéer og programmer og udvikling og så videre. Men det skal jo omsættes i konkrete ting. Nu har Socialdemokratiet også jubilæum i år. Er det blevet anderledes? Kan du mærke, at det er blevet anderledes at være socialdemokrat i alle de år? Jo, det kan man jo godt kalde det, fordi tingene ændrer sig jo. Hovedlinjen er den samme. Kampen er den samme for at kæmpe for sociale rettigheder. Bedre forhold på arbejdsmarkedet. Det er jo ikke, fordi folk bliver mindre fyret i dag, end det blev for 50, 60 eller 100 år siden. Det er bare på en anden måde. Det kan vi tydeligt se. Så derfor er der stadigvæk brug for mennesker, der gider at tage den kamp, selvom det nogle gange ser håbløst ud. Men det er så det, man nu har der efterlønsdiskussion i øjeblikket, som jeg så ikke forstår, at man går så kraftigt ind i en fra nogen side og vil afskaffe den. Klart socialt gode,
som man selvfølgelig skal bevare. Så kan man lade være med at give skattelettelser i stedet for. Altså, der er jo altid muligheder i det. Det kommer an på, hvad man vil. Men den kører der jo en vældig stor hets omkring i øjeblikket, som jeg personligt ikke kan forstå. Jeg går klart ind for den. Den hjælper jo så mange mennesker, som ellers ikke har svært, eller har svært ved at klare sig rent økonomisk i samfundet. Har du nogen fjender? Ja, det har jeg sikkert mange af. Men altså fjender, det er jo ikke, det kommer an på, hvad man forstår det. I politik er det jo mange interesser, forskellige interesser. Og specielt som borgmester kan man jo ikke undgå at træde folk over tæerne en gang imellem. Det hører sig med til det game, det generer mig overhovedet ikke. Fordi ellers kan man ikke være i det, hvis man ikke bryder sig om det. Det skal bare være retfærdigt, det man laver, synes jeg. Ikke alle kan blive glade, nogen bliver sure osv. På den måde kan man jo godt sige det, ikke? Men altså fjender i den forstand, at man ligefrem stræber en efter livet, det tror jeg som ikke, jeg har så mange af. Men har du oplevet trusler og ubehageligheder? Ja, det har jeg. Det har jeg altså. Det har jeg også prøvet. Ikke så meget, men jeg har da oplevet både telefonisk, og nogen mødt op og truet med landsens ulykker. Her på Rådhuset eller hjemme hos dig? Begge dele. Det har jeg prøvet. Der er så heldigvis ikke kommet mere ud af det. Det er ikke noget, jeg har anmeldt, skal jeg lige sige. Det kunne jeg jo selvfølgelig have gjort. Men du tog simpelthen diskussionen der hjemme i din egen carport, ja, med vedkommende? Ja, carport. Vi satte os ind i stuen, ikke? Og så, om det ændrer noget, det ved jeg ikke, men altså, det faldt da lidt ned. Men altså, man kan komme ud for mange, mange ting. Altså, ellers er det per brev typisk, at det sker, ikke? Per telefon. Og det har jeg prøvet 3 gange. Hvis jeg nu skal gå det helt nøjagtigt igennem, kan jeg da finde 3 eksempler på det. Men det er selvfølgelig ikke så meget over de år, men alligevel er det der. Nu bliver jeg selvfølgelig rigtig nysgerrig med hensyn til, altså, kendte du vedkommende i forvejen, eller var det som sådan en fremmed person, som pludselig stod og var uenig med dig rent politisk? Det sidste. Og så inviterer du bare vedkommende ind i din stue, bare lige sådan? Ja, vi stod og snakkede lidt udenfor først. Men jo, jeg kendte ikke vedkommende. Men der er mange mennesker, som borgmester, der er jo mange, der kender dig. Ved, hvem du er og så videre, hvor jeg så ikke på samme måde kender dem. Det er jo nok det bærer præg af, ikke? Ja, du er jo lidt sådan en lokal celebrity. Det kan du jo ikke komme udenom, jo. Bliver du aldrig træt af receptioner? Jo. Det er et meget godt spørgsmål. Jo, det gør jeg, og jeg er efterhånden nået derhen til, at jeg spiser aldrig ret meget receptioner mere. Det gjorde man i starten. Der var det jo vældig spændende at fylde sig med forskellige ting. Men det har jeg dog skåret vældig meget ned på. Der er meget, man skal deltage i. Det vil jeg give dig ret i. Der er mange ceremonier, som man skal deltage i. Man behøver ikke deltage i dem alle sammen, men man skal jo deltage i de fleste af dem. Man må så vælge lidt ud. Jo, det kan jeg godt blive træt af. Vil det være nemmere at være dig, hvis Helle Thorning var statsminister? Det ved jeg egentlig ikke. Jeg er ikke helt sikker på det. Det er klart, det er lettere at få en direkte kontakt end til mange af de ministre, der er i dag. Ikke fordi det er svært, det har vi jo også som borgmester. Jeg bliver indkaldt til mange møder i ministeriet om vores specielle problemstillinger. Og det som udmærket, det vil selvfølgelig også blive under en socialdemokratisk ledet regering. Men økonomien, hvis du tænker på, om hun så pludselig sender 30-40 millioner ekstra til Ishøj, nej, det gør hun ikke. Tror jeg ikke et øjeblik på. Så hvad det angår, bliver det nok ikke nemmere. For lige at runde det hele af, vi har været lidt omkring det. Hvad er der tilbage af udfordringer? Der er mange, synes jeg. Altså Ishøj er jo et samfund, der jo på den måde det hænger sammen. Der er jo alle facetter i det, selvom det er et lille geografisk område. Så er der sådan set alle facetter af by og land. Fritid, sociale udfordringer, skolemæssige ting, der hele tiden skal gøres noget ved. Jeg tror aldrig, man bliver færdig i den proces. Man kan jo så sige, at i en byggeproces bliver du måske færdig. Det er ikke helt færdig endnu. Men grunden til, at den holder så meget i gang, det er jo, hvis du ikke hele tiden får nye borgere, så er der heller ikke flere til at betale gildet, og det bliver ikke billigere hvert år. Det er jo det, vi kan se. Så derfor skal der være et flow i det. Selvom vi ikke får mange nye borgere hvert år, så får vi nu, også med det, der er sat i gang nu, omkring stationsforpladsen, får vi nogle flere. Får vi et par hundrede flere alene på den konto, kan man godt sige, som er med til at betale til fællesskabet.
Det skal man hele tiden lede efter, ellers skal man jo udvikle de enkelte områder. Det gælder inden for kulturen, som dog udvikler sig selv. Det er jo på frivillig basis der, det må jeg sige, at jeg synes, det går fremragende i Ishøj med utrolig mange arrangementer, som så får forskellige offentlige støtte. Ikke? Men det er jo nede i et område, hvor det ikke er så dyrt for kommunen at støtte initiativer. Det er sådan set meget nemt, fordi de initiativer kommer jo hos folk selv, der sætter noget i gang. Det er man ret god til her i Ishøj, det må jeg da sige. Det er, hvor vi har de store udviklingsmuligheder, og skal måske også omprioritering på nogen. Det kan være på vores skoler, strukturerne, skolerne. Udnytter vi nu lokalkapaciteten effektivt nok og den slags ting? På det sociale område er det hele tiden at skabe en god velfærdsordning for de mange mennesker, der har brug for de sociale ordninger. Det tror jeg skal være, det har det altid været, og fortsat skal være en del af et særkende Ishøj, at det prioriterer vi meget højt. Alt de ting skal der jo arbejdes med ustandsligt i en by som Ishøj, det er der ingen tvivl om. At jeg så gerne vil have byen og kommunen slutte sammen med Vandensbæk, det er en anden side af sagen, for jeg tror, det kunne blive en stærkere enhed med indblik på fremtiden, hvor man skal have et økonomisk råderum, som er lidt større end det, vi har i dag. Tak skal du have.